Skal jeg bage peberkager? Ja, ja. Det er let som en leg. For vi har nemlig en særlig fin peberkagebagersang. Når du blot lærer den udenad og gør nøjagtigt, som det står i peberkagebagersangen, så får man peberkager. Hvordan lyder den sang? Jo, nu skal du bare høre. Så. Når en peberkagebager bager peberbagekager, tager han først en mægtig gryde og et kilo smør omtrent. Og hvis gryden ikke vælter, blandes smøret, mens det smelter, med et kilo pudersukker, til det lugter brun og brændt. Ja, pudersukker er bare en slags brun sukker. Ja, det ved jeg godt. Og i smør og sukker kommer han en halv snes æggeblommer, som han rører ud i gryden med et kilo vedermel. Når det værste er at vejen krydres peberkagedejen med en teske ægte peber og et lille drys kanel. Sådan går det til. Nå, det lyder da let nok.